Godt nytår også dig, ja! Godt nytår også dig! Ja, ja, hold kæft. Ja, godt nytår også dig. Nå. Godt nytår. Bula, godt nytår. Ja, ja, ja. Nej, Bula. Nej. Godt nytår. Ja. Jo jo, godt nytår. Godt nytår, dig elsker. Ya Bula. Ya. Good news though, so dai Bula go. Yeah. Ya good news though. School is good. Sampanya. Good news though. Happy New Year to everyone. Good news though, so dai Bula. Sampanya. Ya. Sampanya Bula, beluha sampanya Bula. Hello, sampannya pula. Godt nytår til dig. Godt nytår til dig. Ja, pula. Ja, det er flot, pula. Ja, pula. Happy New Year, pula. Ja, godt nytår. Happy New Year. Elsker, gælder du ikke lidt til dem, der lys der? Der, dem der fire styk. Langging. Happy New Year. Good news. Oh. Yeah. So. Bula, sie will Kakao. So dann. Happy New Year.